Her en meget lille afslutning om det her hjerte, vi har designet. Man kan jo printe dem ud i små størrelser her, cirka 60 mm størrelsen. Og så kan man hænge dem på juletræet, hvis man har lyst til det. Eller man kan lave dem lidt større, så de kan hænge alle mulige andre steder. Og her er de også bare printet på normal vis. Men hvis man laver lidt sjov med sine slicer settings, så kan man lave det sådan, så man printer uden toplag og uden infill. Og så får man jo en hul skal, som man kan lægge LED-lys i. Her er jeg midt i at lægge LED-lys i. Det er sådan nogle tynde, nogle man kan købe hos Søsterne Grene til næsten ingen penge. Når man vil lodde dem sammen, så de kan komme i forlængelse af hinanden, så lodder jeg bare for skudt. Så bliver der ikke nogen korslutninger, og så behøver jeg ikke at håndtere isolationer og bøvl og bagl. Jeg lodder det med strøm på, så jeg hele tiden kan se, at det vender rigtigt med plus og minus. Så har jeg bare boret et lille hul og sat en ledning i fra en gammel telefonoplader, så det er tyndt. Varmelim, det er rigtig godt til at holde det nede, mens man kæmper med det her. En lille bitte smule ved hver sted, hvor det ligesom har en tendens til at falde op eller drille. Når man er helt færdig, så tager man bare sin topdel, som man også har printet, i den samme tykkelse, som man lavede bunden i. Og dem limer man så med 10 sekunders lim, for eksempel. Det kan så se sådan her ud. En ganske tynd top. Jeg vil gerne have masser af lys ud. Men når den bliver limet på, så bliver den rigtig fin og holdbar.